faktisk ret omfattende. Jeg ikke falder væk. Ja, jeg holder fast, så jeg ikke falder væk. Det Ikke også? er det. Hej Hugo. Ikke også? Det er Dane. Kan så se klokken? Jeg tror ikke ham der, han har ikke nogen klokke. Tror du det? Søndby Vesterplads. Det er en tysker, den. Hvad? Det En tysk, hvor... er det så gamle? Nej, den er ikke særlig gammel. Den vi er i her, den er meget ældre. Hvor er den der klokke? Den der klokke henne? Hvor klokken er henne? Ja. Ja, den hænger lige her. Den foran. Det er rigtigt, så tror jeg nok, at det kan komme med det. Jeg tænker bare, at jeg er godt søgt det der, det giver ligesom ikke point. Jeg er godt nok nogle store gårdskugler, der ligger derude. Er det her? Kører vi ikke længere? Nej, den kører helt op, og der er rundkring. Okay, det er du har læst hjemmesiden. Så vi kommer tilbage til samme spor, men... Hvis du kender køreplanen, så er der nok et eller andet sted, hvor du får den kastrere, så kan man tage en anden slags spor. Ja. Fordi hvis nu den der... Nej, vi skal ud og skubbe, Henrik. Du kan ikke starte så gammel af. Der er blade på skinnerne. Det er lidt mere op ad bakken, ikke? Ja, nu går det stærkt. Ja, der er tænkt på, ja. Ja, vi skal regne. Ja, de der køber i bænken, ikke? Åh. Så kan vi starte komme af, tror jeg. Eller hvad? Vi står af, og skal bare gå tilbage. Station. Forne. Så, jeg skulle lige ud og lave et signal til, at jeg må køre. Kan du se, nu står der en streg, så må jeg nemlig godt køre. Så har jeg godt det. Og så skal jeg gøre sådan en hel masse. Bum. Hvor er det? Det er klokke. Det er klokke, du har. Vi kalder en Düsseldorfer. Ja. Vi
præcis den her, som har nummer 24 ton. Den var oppe i København i 1957, hvor den var helt ny, den her. Den er altså 50 år gammel. Man havde den på prøve i København for at se, om det var noget. Og så besluttede man sig så for at købe 100 af dem, og de blev leveret i 60'erne. Men inden de alle sammen, så havde man besluttet sig for at lukke sporvejene. Okay. Men de aller sidste, der kørte på linje 5, det var udelukkende den her type sporvogn. Nå, det kunne gå ud. Prøv at se. Men ja, det er vel ikke. Men nu var det så også ukrainerne. De arbejder på det nu. Nå, selvom det er et år siden, de er lukket projektet. Det er nok gammel, tror jeg. Meget gamle. Ja, den næste igen. Hvordan de kom med. Du har stadigvæk siddet, hvor de træner. Der var åbenbart ikke så mange passagerer dengang. Skal vi gå rundt om og se på det? Så er vi ingen røde. Det er ingen røde. Ja, det er en tysker. Der var helt oppe i den anden ende. Han har sit eget lille hus derovre. Vi kan kigge ind. Det ser lidt svært ud at se det, når der er sådan helt sådan, som det nu engang er, ikke også? Ja, nu kan vi se. Okay. Hus. Det er noget andet. Ja, den har været en del af et sommerhus. Hold da op. Det er godtækker. Hallo, far. Ja. Det er det, der betyder, nu skal vi gerne af. Der har man styre, han skulle være der. Ikke også? Ja, jeg ved om vi kan også have en madpakke. Det synes jeg vil. Skal du ned igen eller hvad? Jeg går lige igen. Så. Hej! Vi er på tur, der kan fejle det der. Ja. For den begynder at fejle. Jeg tror ikke, den begynder at feje. Nej, det tror jeg altså heller ikke ender. Så var lige pludselig oplevet. Nummer 1, så skal der være noget sne. Det er der ikke noget af. Nummer 2, så holder den inde på et museum. Så flytter de sig ikke så meget. Hvor kan vi finde den der ding ding? Ja, det kan vi godt, skat. Den er lige derovre. Lige deroppe. Ja, lige heroppe på norden, hvis man skal ind. Så skal man fejle noget. Træk ind. Det er svært, ikke også? Nå ja, det er det svært også. Du skal nok holde en pause.